Velkommen til video nummer 1 om organisk kemi på kemi B niveau Denne video handler om alkanerne så vi skal snakke om funktionelle gruppe om deres navngivning, forgrenet og cyklisk særligt om de reaktioner alkaner kan lave substitution, forbrænding og cracking og om deres fysiske egenskaber så om de her videoer på organisk kemi B niveau der er de opbygget sådan at øh, organisk kemi dækkes jo også på C niveau, så det er der nogle videoer man kan se om, man kan starte her men B-niveauet dækker sådan set bare flere funktionelle grupper, flere reaktionstyper og noget lidt mere dybdegående stof omkring de fysiske egenskaber. Så det betyder, at de ligesom er opbygget på den her måde, og de har opbygget dem sådan, at vi kigger på en funktionel gruppe ad gangen, og så kommer der ellers en masse videoer. Og til sidst i rækken her, der vil der være nogle ligesom tværgående temaer, som f.eks. navngivning og reaktionstyper, som bliver ligesom opresumeret. Men lad os bare gå i gang. Alkanerne er man kan sige, at det skelet, som alt andet organisk kemi er bygget om omkring. Alkaner er karbonhydrider, som udelukkende består af enkeltbindinger mellem carbon karbonatomer og karbon og hydrogen. Og på den måde kan man sige, at alkanerne indeholder ikke rigtig nogen funktionelle gruppe. De er nærmest defineret af ligesom at ikke have nogen eller at mangle det. Det betyder selvfølgelig også, at når vi snakker om egenskaberne for mange man kan sige, andre af molekyler med funktionelle grupper, så vil de jo også indeholde, man kan sige, typisk nogle alkandele, så man kan sige, at mange af de reaktioner, øh, og måske nogle af de fysiske egenskaber, vi kigger på her med alkanerne, gælder i sådan en høj grad for rigtig mange øh, molekyler, fordi de altså indeholder alkane eller på en eller anden måde. Øh, men Nogle eksempler på nogle alkaner, det kunne være sådan noget som butan og heptan, så der kan man se, det er enkelbindinger hele vejen, og øh, det der lige er med alkanerne, det er, at det er rigtig godt at starte med at ligesom lære, hvad de 10 første alkaner hedder. Fordi alkanerne som sagt ligesom er skelette, vi opbygger al anden organisk kemi på. Så når vi navngiver ting, så er det altså på baggrund af deres alkanavne. Og i forhold til selve navngivningen kale, så kan man jo se, at de slutter ligesom alle sammen med endelsen AN. Men lær den her liste, den er god. Så lidt om man kan sige, den særlige navngivning i forgrenede og cykliske alkaner, som måske ikke har været så på på C-niveau. Men alkaner findes typisk set både i åbne kæder eller i ringe, og de her kan så begge to være ellersvis forgrenede eller uforgrenede. De åbne alkaner har ikke noget særligt navn, men hvis vi kigger på nogle forgrenede af dem, så kunne det være metylbutan, og det kunne være 4-etyl-3-metylheptan. Og når vi navngav dem, så kunne man se, at man først og fremmest gjorde det, at man fandt den længst kæde i alkanen, og det var ligesom grundnavnet. Og så fortæller man ligesom, hvorfor nogle sidegrupper der sidder, og der siger man også bare, hvor mange karbonatomer der og så får de enden sådan yl, så her er ligesom methyl og her er der, er der metyl igen, og der er etyl her. Man navngiver selvfølgelig så også, hvorhen de her grupper sidder, på en sådan måde, at tallene bliver lavest mulige, og når man ligesom stiller det op, så skriver man man kan sige sidekæderne efter deres alfabetiske orden, så etyl før metyl, fordi e, kommer før M. Derudover kan man også godt sige, at når man navngiver noget i organisk kemi, så er vi så dogne som overhovedet muligt. Så her har jeg for eksempel kaldt molekylet her for metylbutan, fordi per definition, hvis der kun sidder en metylgruppe på, så sidder den altid på nummer to. Så hvis jeg nu havde rykket den herhen for eksempel, så ville vi jo tælle den modsatte vej fra i stedet for. Så... Altid være så doven som muligt, når vi navngiver. Hvis vi så kigger på nogle cykliske alkaner, så navngiver man dem på stort set samme måde, men man sætter ligesom cyklo som forstavelse for en grundnavne på sin alkan. Så sådan en alkan her med seks karbonatomer i sig, der er en ring og lukket, den hedder cyklohexan. Og sådan en her, som er en femledet ring med to metylgrupper, hedder 1,2-dimethylcyklopentan. Af reaktionstyper for alkaner, der kan man snakke først og fremmest om substitutionsreaktioner. Det er reaktioner, hvor et øh, mindre molekyle, det kunne typisk være sådan nogle dihalogener eller vand, øh, reagerer og laver en udbytningsreaktion på en alkan. De her reaktioner, de kræver oftest øh, en energitilførsel, før de ligesom kan lade sig gøre. Et eksempel på det, det kunne være, at vi tager pentan og dibrom og blander sammen og putter noget lys på det, så vil vi kunne få lavet en substitution ved ligesom at bytte et af de her bromatomer ud med et af de hydrogener, der sidder på pentankæden her. Og øh, det har jeg så gjort her, så jeg får to brompentagen og hydrogen på nede. Det, der er vigtigt ved substitutionsreaktionerne, er, at i langt de fleste tilfælde af dem, der kan man ikke styre, hvorhen substitutionen den sker. Så nu tegnede jeg to brompentagen her, men i virkeligheden, så vil der også blive dannet i den her reaktion, andre øh, produkter, hvor brugen ligesom sætter sig 1, 2 og 3. Øh, og i princippet kunne man også tage dem her og ligesom substituere videre, så der kommer flere bromatomer på. Det er ret svært at styre, men altså, det her det er en mulighed. Det her er nogle andre. Derudover så kan alkaner lave forbrændingsreaktioner. Det kan alle organiske stoffer, øh, så vi tager dem ligesom her. Øh, og i forbrændingsreaktioner, der tager man karbonkæden og ødelægger, og omdanner til nogle mindre karbonforbindelser, og det gør man ved at lave en reaktion med ilt. Det er også værd at bemærke, at forbrændingsreaktioner det er sådan set også redoxreaktioner. Og vi opdeler dem typisk i to kategorier, nemlig en fuldstændig forbrænding. Det er en sådan type her, hvor jeg har taget oktan som eksempel, reageret med ilt, og så får vi lavet karbondioxid og vand. Og det, som gør den fuldstændig, det er, at der lige præcis kun bliver lavet karbondioxid og vand. Øh, og så nogle fuldstændige forbrændinger, det er sådan nogle, der sker, hvis man har rigelige mængder ild. I praksis betyder det, at man typisk skal stå og pumpe ild ind i ens forbrænding, før den sker fuldstændigt. Hvis ikke man gør det, og har en mindre mængde ilt til rådighed, så her kan vi se, at vi stadigvæk tager oktan, og vi tager stadigvæk ilt, og så bruger vi en lidt mindre mængde ilt, så kan vi altså få dannet nogle andre reaktionsprodukter, stadigvæk vand, men så karbonmonoxid i stedet for, og også rent karbon, som er sød. Øhm, så det med man altså danne, hvis man har øh, mindre tilgang til ild, så er det ufuldstændigt, og det her det er sådan lidt, man kan sige, øh, to ender af hver sit spektrum, der findes også ligesom mellemvej, hvor man er ved sådan noget halvt-halvt, så man både får dannet en lille smule sod og en lille smule karbonmonoxid og en lille smule karbondioxid. Men hvis man kigger på de to reaktioner, så er noget, der er værd at bemærke, det er, at man kan se de ufuldstændige her, når der bliver dannet sød, så vil det selvfølgelig farve den røg, man får, så der vil røgen typisk være sort, fordi der ligesom ligger sødpartikler i den. Man kan også tit se det, eller nogle gange se det på flammefarven, den vil ligesom, der bliver udviklet mere energi op i den fuldstændig, så der har vi en varmere flammefarve, så sådan en mere blålig, mens den er mere orange-gul hernede i den ufuldstændige. Og endelig så kan alkaner også crackes, altså lave cracking-reaktioner. Og i en cracking-reaktion, der tager man en øh, alkan, og så laver man den dybest set om til nogle lidt alkaner, ved at udsætte den for en urimelig høj varme, og typisk også til stedeværelse af katalysatorer. Lidt ligesom substitution, så er det sådan en lidt kaotisk reaktion, så der er mange mulige reaktionsprodukter. Men hvis vi tager sådan en lang fætter her med 20 karbonatomer i sig, fyrer op for varmen og putter noget katalysator herned, så kan vi dybest set få brudt nogle af de bindinger, carbon carbon bindinger der findes her, og lave nogle mindre carbonatomer eller mindre carbonkæder, og så også få dannet nogle dobbeltbindinger. Så her hvor vi bryder, der får vi ligesom dannet en dobbeltbinding, og her og her. Og så ender vi selvfølgelig ud med at dybest set have fået lavet vores lange alkan om til, man kan sige, en lidt kortere alkan, pentan, men også nogle alkener. Så det her kan man ligesom tage nogle meget lange karbonkæder, man kan også tage nogle, der er lidt mindre, og lave dem om til alkener, hvis man skal bruge sådan nogle. Og det er dybest set de reaktioner, som er karakteristiske for alkanerne. Omkring deres fysiske egenskaber kan man sige, at øh, omkring deres polaritet, så er alle alkaner upolære, fordi de er jo udelukkende bestod af carbon-carbon og carbon-hydrogenbindinger, og de er begge to upolære, så alle alkaner er også upolære, omkring deres koge så kan man sige, fordi de er upolære. Så den eneste intermolekylære binding, de kan lave, det er Londonbindingerne. Øhm, det betyder, at man kan sige, at i forhold til deres størrelse, så er deres kogepunkter forholdsvis lave. Man kan selvfølgelig godt have nogle kæmpe store alkaner, som har høje koge- og smeltepunkter. Øhm, men ellers så kan man sige, at koge-smeltepunktet, når man kigger på alkaner, det vil ligesom øh, blive større, øh, jo større alkanen er, og det vil blive mindre, jo mere forgrenet, at det er. Så længere kædelængde giver højere kogepunkt, højere forgrening giver et lavere kogepunkt. Det var det være at sige om alkanerne. Næste video snakker vi om alkaner og alkyner, Den kan ses her, og der er opgaver, quizzer og simulationer inde på gymnasiekemi.com.